Efter en lidt omtumlet periode flytter jægeren fra Brande til Frederiksværk med sin daværende kone og børnene, fordi han har fået arbejde der. Der bliver de aktive i den lokale menighed, som skal få jægerens verden til at knække i to. Så er der en dame i den her menighed, en enlig dame med 2 børn, som jeg bliver gode venner med i lang tid. Der er ikke noget romantisk i det, men vi, det er ligesom, der er en eller anden form for, der er en eller anden form for forbindelse. Der er ikke rigtig nogen af os, der kan sætte ord på det, og vi prøver heller ikke på det. Men der er en eller anden form for forbindelse. Vi betragter det selv som kammeratligt, men det var ikke romantisk. Og det gik jo det meste af et års tid. Omkring juni måned 2006, der fra den ene dag til den anden blev det pludselig romantisk. Og det var en helt speciel oplevelse, men det var ikke tilladt. Og det vidste vi godt. Vi vidste godt begge to, at det er det ikke. Det går ikke. Det skal nedkæmpes. Det vil være det eneste rigtige og modne og voksne at gøre. Det vil være at nedkæmpe det her. Men det, der indtil da havde været noget, vi ikke sådan rigtig kunne forklare nogen af os, og som var krop umuligt at sætte ord på, det vidste vi nu lige pludselig begge to godt, at det havde taget en anden drejning, som det ikke havde haft før. Det havde ikke været romantisk før. Men det var det lige pludselig blevet fra den ene dag til den anden. Fordi vi vidste jo godt, at det her, det betyder, at nu ryger I ud begge to, nu bliver udstødt begge to, og vi vil ikke se jer. Fordi det her, det er ikke, der er så mange, der bliver udstødt, men det her, det ved jeg, det er i en klasse, hvor de siger, nu er det steget ham til hovedet, nu det her, det er for galt. Det er sådan, de har et begreb, de kalder for synd mod Helligånden, og det er der ingen tilgivelse for, I set i deres perspektiv, og det var sådan derhen i nærheden af det der, jeg ved, de har sagt til min store datter inde i Frederiksværk, at hun skulle nok ikke regne med, at det her det nogensinde fik en afslutning igen. Fordi det her, det er så alvorligt, så det kan han ikke, det er der ikke nogen, der kommer til at tilgive det her. Så bruger vi en weekend. Det er vildt romantisk, men det er ikke fysisk. Sådan er det bare, og det har det ikke været. Der var vi godt klar over, nu er det slut med at kæmpe imod det her. Nu tager vi konsekvensen, nu trækker vi en streg i sandet, og så siger vi til dem i menigheden, at det skal være os to. Jeg skal ikke være gift med moren til mine børn mere, det skal være Christina. Jeg havde en følelse af, at det her, det er så rigtigt det her. Det er så rigtigt det her, så det kan ikke passe, at Gud har noget imod det. Det er første gang, jeg er sådan at gå virkelig i opposition til det billede, jeg havde af min Gud. Nu må du simpelthen have mig undskyldt. Det kan ikke passe, du har noget imod det her. Jeg tror ikke på det. Det her, det føles så rigtigt, så det må være rigtigt. Der er ikke andet at gøre. Og hvis ikke det er, så skilles vores vej her. Og vejene blev skilt. Jægeren gik sammen med Christina i den ene retning, og bag sig efterlod de en Gud og menighed, som fordømmer ægteskabsbrydere, men også en dør på klem til kontakt med familien, selvom det håb forsvinder mere og mere. Det er da ubehageligt, at 3 ud af 5 børn ikke vil. Det er ikke sådan så, at de ikke vil tale med os. De vil ikke have med os at gøre. De tager skarp afstand. Mine forældre tager skarp afstand. Min bror tager om muligt endnu skarpere afstand. Og jeg siger også til dem, jeg kan godt forstå, at I gør, som I gør. Jeg kan også godt forstå, at I ikke kan gøre anderledes. Jeg vil da gå så vidt som til at sige, at jeg tilgiver jer. For jeg ved godt, at det kan ikke være anderledes. I må bare også forstå, at jeg har det på den samme måde. Der er også nogle ting omkring det samme emne, som jeg mener det strikt modsatte om, som jeg. Og det er nødvendigt for mig at sige det. Og I har min udstrakte hånd. Jeg vil gerne være gode venner med, men vi er bare nødt til at være enige om, at der er et bestemt emne, som vi har hver vores mening om. Og det bliver sandsynligvis ikke anderledes, men jeg er klar til at leve med det. Er I også det? Det var de ikke.
Som det er nu, så ændrer den situation sig ikke. Med mindre, som min far siger til mig, ydmyg dig og kom tilbage, min dreng. Men ellers, så bliver der ikke noget. Hvad tænker jeg om det? Jeg tænker, at den her galskab, den skal jo brydes. Forbandelsen skal jo brydes på et eller andet tidspunkt. På nuværende tidspunkt, der ser det ikke rigtig ud til, at det skal lykkes sådan en generation frem, fordi jeg er kommet for sent i gang. Jeg har nået at få sat 3 skibe i søen, og de 2 af dem, minimum de 2 af dem, de sejler i den retning, jeg har sat dem i, og der er ingen snor i dem. Sådan tror jeg, at der er. Prøv at slippe den. Ja, den kommer. Nu er det så lige godt og vel 8 år siden, og der har ikke været 15 sekunder i den tid, der er gået, hvor jeg ikke har været 100% sikker på, at det var det rigtige, jeg gjorde. Det kan man så også se på mit liv. Altså mit liv, det har taget en markant ændring fra den dag. Alt kører på skinner.